Vi har ikke mindre end snigeren for Horne på banen. Vi har Lars Jobson, der er ved at snige sig uordentligt 100 meter. I dag er faktisk i høj fart. This is Mambo number 5. Så kan jeg sige velkommen til ikke mindre end Michael, manden der kan spise alt, hvad det stiller foran ham. Har jeg set dig. Vi kalder ham den omvandrende trælspil. Det har jeg set.
Vi har første mand her i Supers Lamborghini 4 her, det er jo Lukas John Deere 6930. Så er der finsk på og så selvfølgelig også for at lægge støvet ned, mine damer og herrer. Ja, hvis vi skulle være tvivl, så har vi jo skiftet DJ. Her kan vi godt høre, at vi gik nu fra Mikkel 90'er musik til Jørgen Damstorp. Der er lige en af de nye her, Mickey Brady Hart, som vi siger. Men i hvert fald fra i går, lige kom på hitlisten. Velkommen til Radio 2000. På en 6. klasse her på toppen.
Som I kan høre, så er der ikke så meget musik i Lucas, så er det Headfair og Lucas Graham, vi har på banen lige nu i hvert fald. Han kunne ellers nok præge den anden aften ud til Husvårdsgården, skal jeg ikke sige. Det var måske så alle. Gør man ikke altid det, når man kører John Deere? Det kan så godt være. Åh, hvor er den lidt hårdt også i dag.